Vi skal ind i drivhuset nu og kigge til mine tomater, som jeg bare har syltet helt vildt længe. Vi skal knæppe sideskud af og vandet dem og bundet dem op. Shit, mand. Vi skal lige have noget vand. Ja. Nå, men kom med indenfor. Det er jo ikke det pæneste drivhus, men altså, det er der. Bulle, skal du ikke lade den? Ja, en tomat. Du skal lade dem blive på. Nå. De her tomater, dem har jeg... ja, dem skulle jeg nok have været over for 3 uger siden. Men de har bare fået lov til at stå. Det er sådan en rohakke, tror jeg. Måske ikke gå og lege med. Sideskud på tomater, dem skal man have knæppet af. Ellers så bliver det sådan nogle store, lange nogen. Og tage energi fra planten, hvor den burde bruge energi. Og den burde bruge energi til at bare lave en ret stamme hele vejen op, og så sætte så tomater på den. Undskyld. Og hvis man så ikke får knæppet de her sideskud af, så begynder den så at danne blomsterstande på dem, og det kan man så sige, det måske kan jo også være lidt lige meget, men hvis man skal gøre det helt rigtigt, så skal man have dem knæppet af, så man kun har en hovedstamme. Og sideskuddene, det er dem, som når man har sin stamme, og så har man sine blade ude, så er det dem, de skud, der kommer. Så det er de skud, der kommer her i bladhjørnet. Og dem, ja, det er vand, og dem knipper man bare af, eller hiver af. Så der skal man bare gøre det. Og den her, den har simpelthen fået lov til at sidde alt for længe. Så den er måske ikke sådan helt til at knibe af. Jo, det gik. Så må man lige tage en saks med. Så kan man faktisk med de her, man hiver af, som er blevet store, så kan man stikke dem ned i jorden. Og lave en ny tomatplante af dem, hvis man vil. Men det kræver lidt, at man husker at vande dem. Så, nu skal jeg bunde dem op. Og det gør jeg nogle år med høst. Jeg har gjort med høstbindergarn. Nu tænker jeg i år, jeg bare vil prøve med de her køkkenstrips. Hvad siger du? Hvad der ender? Kan du se nogle ender? Og så er der nogen, der siger, at man sådan kan hjælpe bestøvning på veje ved at sådan lige dubbe blomsterne dagligt. Ej, nej. Det duer vist ikke. Jeg må finde på noget andet. Jeg troede altså lige, jeg var genial her. At det ville være nemmere at fjerne. Den sidder måske fint nu. Nå, det skal man i hvert fald huske at gøre løbende, fjerne de der sideskud. Og vande sine planter, og så skal man gøde dem, og det er specielt vigtigt at give dem gødning, hvis hvis man har dem i sådan nogle plantesække. Og der kan man købe noget flydende gødning, som er specielt til tomater. De her, de står jo næsten ren komad, gammel komøg, så de har det rigtig fint, og det kan man også se på, at planterne de er rigtig mørke, så de mangler altså ikke gødning, de her. De mangler til gengæld vand. Og alt det her savsmuld, der er i bunden af drivhuset, det var jeg lidt spændt på, men det var fordi, jeg havde ender herinde, da der var fugleinfluenza. Så det er faktisk meget godt. Hej så. Og jeg tror faktisk, jeg prøvede at lave en stikling her af tomat, men de gik ud, men jeg tror måske der er en, der overlevede der. Den er stadigvæk lidt grøn i hvert fald. Nu fik den lidt vand, så det vand kommer. Kan man se den, hvis jeg lige drejer? Der. Altså, det er jo ikke rigtigt at få tomater. Ja, jeg tror også lige, jeg skal finde en saks og noget høstbindergarn og binde det andet ordentligt op. Det er køkkenstrips, de virkede ikke. Men sideskud skal i hvert fald fjernes, og man skal binde sine tomatplanter op og give dem gødning og vand. Det er sådan, man passer tomaterne. Og den eneste, der findes nogle tomater, der hedder busktomater, dem skal man ikke knibe sideskuden af på. Det er kun de her, som er almindelige tomater, hvor man vokser dem langt op ad stammen. Og der står på pakken, hvis man har busktomater. Og ellers så står der ikke rigtig noget. Ja.
Ja, de skal have mere vand. Ja, de skal have mere vand. Ja. Ja. Men jeg kan lige få lidt.